Halløj, og velkommen til Entreprenøren i USA. Ja, klokken 7:47. Jeg er taget tidligt afsted i dag, og har fået noget morgenkaffe nede. Sidder og spekuleret over lidt, hvad der skete i går, og alt sådan nogle ting der. Fordi, jeg kom jo nærmest samtidig med politiet, de kom derop med det der uheld, der var sket der. Og jeg blev bare bedt om at smutte i en fart, fordi jeg havde absolut intet at gøre det op. Og jeg sagde til dem, jamen jeg er jo lige kommet, jeg ville jo bare se, om der var sket noget jo. Andet var der jo ikke i det sådan set jo. Men nej, jeg skulle bare rent ud sagt skride derfra. Så jeg måtte jo pænt daffe afsted igen jo. Og om det er joggingbil eller ej, det aner jeg ikke. Jeg synes bare, det lignede det. Men jeg har jo ikke hørt noget eller noget som helst eller noget andet om nogen ting. Men det var sådan set, hvad jeg lige ved om det. Og andet kan jeg jo ikke rigtig sige, når jeg ikke ved det jo. Og så er det jo lidt svært jo. Men klokken den er lidt i 8, og vi skal egentlig i gang, og vi kan lige så godt få trasket afsted med det samme her. Fordi vi gider ikke at sidde herinde, og ved at sidde herinde, det tjener vi altså ikke nogen penge på jo. Nå, men planen er, at vi skal lige have lukket døren, sådan der. Planen er, at jeg faktisk skal, ud, eller op, eller hen. Vi skulle ud og have fjernet det der jord, som James havde spurgt mig ikke, jeg kunne fjerne. Og det er igen noget af det der forfærdelige dumpningsarbejde, der har været. Eller dumpning, der har været. Det er jo ikke noget dumpningsarbejde, men... Ja, det har jeg lovet at køre på fjerne, og det skal vi starte med. Og jeg tror... Altså, nu er der jo rimelig mange træer deroppe, men hvis nu jeg tager... Og får kørt den store container af, så kan vi tage den sorte. Og så kan vi måske tage vores bobcat med op og så fjerne det via den, fordi jeg synes ikke, der var så meget plads, efter hvad sådan lige kan huske nemlig. Men lad os komme ind i den her gang. Sådan der, og vi får den lige startet. Og fremad med den, så kan vi køre herop, og så kan vi lige få smidt den her container af. Så må vi tage den sorte på der engang. Ja, nu skal vi så godt nok have den fra den anden ende af her, men altså, det går nok. Det må vi lige leve med. Sådan der. Vi får lige kørt den der om en gang. Og den er på vej ned, kan jeg se. Sådan der. Så triller vi fremad, og vi kører hele vejen den rundt her jo. Fordi vi skal om at have den sorte på i stedet for. Og så tænker jeg, at jeg måske lige kunne bakke ind og så få bobcatten kørt op i den. Det synes jeg, at jeg opdagede, at der var en, der gjorde en gang. Nu kan jeg ikke lige, skal jeg lige se, hvor vi har den. Vi har den derovre. Ja, det der med de der spejle der. Men jeg bliver nok nødt til lige at sætte knoppen ud for at kigge en gang. Sådan, nu skal vi komme den der om på den anden side for delen der. Sådan der. På med den. Og så er der vist noget, man kan... hun er nu, man gør. Det er det ikke den der? Så kan man åbne lommen. Jo. Mega godt. Vi skal lige ud, og så skal vi have kørt den der bobcat op en gang. Så må vi ind og hente vores bobcat og lige få kørt op på her. Det håber jeg, at vi godt kan. Jeg kan lige se... Hvordan har han fået den op dengang? Åh, vi kan måske løfte den op med skoven der, tænker jeg. Det kunne egentlig godt være, at vi kunne det. Ja. Vi hopper ind i den her, så skal vi jo foran. Så op med den der, og det er lige se, når vi ikke rammer ind i alt for mange træer her, nemlig. Og buske. Nu er det ikke, fordi der står så meget af det jo, men altså... Den får lige en tur rundt her, så vi ligesom lige kan se, hvor vi kører hen her. Jeg kan ikke... Wow... Den er meget livlig, den her i hvert fald. Så hvis nu vi lige kører det omkring. Og
så vi lige får vippet den der skål der, sådan der. Kan vi så ikke lige få den trukket op en gang? Åh, jo. Sikke noget smart noget, det her. Det var egentlig, det var meget fedt, vi lige kunne gøre det. Vi kører herfra. Sådan der ned med den der, og stopper den her. Og så er det bare ud af den her. Så det er jo fint nok. Vi må lige have lukket bagpå, og så tænker jeg, at vi tager lige et par skilte med derovre. Bare lige for at se, at folk de kan se, at vi kører op med dem. Vi hopper ind i den, og så får vi lige lukket bagpå. Og nu skal jeg lige se en gang. Jeg skal lige... Og så kan vi gøre sådan der, og sådan der, så skulle den gerne komme op. Yes! Sådan der. Vi skal lige fremadgående her. Vi triller afsted her. Ja, nu fik jeg ikke spændt den fast op, men må den ikke den bliver stående. Vi skal lige over have et... Tænker vi lige skal have et par skilte med. Ja, en eller to. Jeg ved ikke, hvor mange vi skal have. Er det ikke... Det må være fint nok med et bare. Vi skal jo kun køre i den ene side, jo, tænker jeg. Sådan der. Vi hopper ud. Og kan jeg ikke... Jeg ved ikke, om den kan godt blive stående, tror jeg. Jeg tænker, vi lige skal ind og have et skilt herinde. Vi tager bare det her med de her vejarbejde her, sådan der. Så kan vi lige tage det med, tænker jeg. Uden stolpen. Og må ikke, at det kan stå oppe i der. Det tror jeg godt, det kan. Kan jeg ikke nå hernede fra? Det er halvt tungt nok, det her, altså. Og der er en der. Det skal nok bestående. Jeg skal lige om og kigge der. Jo, det tror jeg, det gør. Men lad os køre op og komme i gang med det dejlige arbejde der. Fordi vi skal dagen ud og lave noget. Det bliver vi nødt til. Og vi håber, at det hele bliver stående op i. Jeg ved godt, jeg ikke fik spændt det fast. Det var måske dumt, at jeg ikke gjorde det, men jeg tror altså, det bliver deroppe. Det håber jeg. Det er helt med, det gør. Nå, men det ser da ud til at blive... Det ser da ud til at blive dejligt hver dag, synes jeg. Der er da i hvert fald... der er i hvert fald sol, så... Det er jo da altid noget. Nå, vi skal den vej der, og der kommer ikke nogen. Vi skynder os lige at blive til venstre. Kommer en derop med, vi kan godt nå ud foran ham der. Nå, der er en der. Så går turen bare afsted. Op til det der jord, vi skal have gravet op. Og i går aftes, der snakkede jeg med konen om det der med det ferie der, og hun vil bare gerne afsted, kan jeg godt fortælle. Hold nu fast. Så jeg har bedt hende om at finde noget ferie. Så hvis ikke jeg tager meget fejl, så er jeg bange for, at vi snart skal på ferie i et stykke tid. Og det er der jo ikke noget at gøre, kan man sige. Jeg tænker, vi tager den vej herop. Det er nok det nemmeste at komme ud, den vej herop. Ellers så skal vi bare ned igennem og under og over motorvej, og jeg ved ikke hvad, og alt det der. Og det gider jeg simpelthen ikke. Så vi tager den her vej. Det store byggerihop, der skal jeg op med noget gravel også til dem, fordi det vil de gerne have. Og de vil gerne have en hel del af det, så det skal vi også op med på et tidspunkt. Men nu skal jeg lige have noget... jord samlet op hernede fra, når vi kommer derned engang, og jeg håber stadigvæk, det står derop, og derinde, der sker ikke så meget lige for tiden, og det er der jo ligesom grund til, fordi jeg også har alt det andet, jeg skal sørge for her, men må ikke, at der sker noget på et eller andet tidspunkt, det håber jeg i hvert fald. Det vil lige være sikker på, at der ikke kommer noget tog her, det er jo her, prøv at se. Politiskilte og kejler er der sat op. Den står der altså stadigvæk, den der bil der. Eller står og står. Den hænger nærmest op i, halvt op i træ jo altså. Og jeg tør ikke at stoppe ting, hvis de lige pludselig kommer forbi og ser, at jeg holder her igen. Så bliver der da nok en farlig ballade. Nå, vi kører herover, fordi det er herom, vi skal op nemlig. Og ja, nu kan jeg jo ikke lige huske, hvordan det var.
og bedst holde hårde, men det må vi jo lige se på, når vi kommer derover. Og ja, det skulle vist være herovre, tror jeg. Ja, ja. Se, hvis nu... Kunne jeg ikke bakke ind derovre? Hvis jeg lige får vendt den her over på den anden side af broen her, tror jeg. Fordi der var da ikke noget med, at der var rimelig stejl ned der, det tror jeg altså, der var. Jeg tænker, at kan vi ikke godt vende her? Det tror jeg godt, vi kan. Nu skal vi ikke køre for meget ind i den der markværk der. Det duer altså ikke. Ej, der kommer der lige en bil der. Det er jo typisk. Så kommer han forbi. Det var dejligt. Men vi prøver lige at vende en gang her. Sådan der. Vi kommer nok lige til at skal den anden vej også her lidt. Sådan. Vi får trillet herover på den anden side, og så må vi håbe, at vi kan få den her skudt af derovre. Ja, det tror jeg altså godt, vi kan. Hvis vi kommer herind og holde, så tror jeg også godt, bilen kommer forbi, så det er jo egentlig meget fint jo. Sådan der. Hvis nu vi lige får den her skudt af om på den anden side engang. Og så kan vi lige se, hvor langt den er kommet engang. Den er næsten nede. Og så skal vi lige have åbnet bagpå en gang. Så er der en der. Og så hopper vi lige ud en gang. Og får det her lige kørt af. Det kunne være, at vi skulle tage den der med en gang. Sådan der. Og hvis nu vi sætter den her... Ja, ved du hvad, jeg tror egentlig bare, vi kan... Så meget vi kan sætte det her vejskilt herovre. Så kan... Kan man da forhåbentlig se, når man kommer kørende ned for, at der er noget vejarbejde her. Ja, det ser super godt ud. Den der skal vi lige have kørt af også, men... kan vi få den der bakket ind der, eller hvordan? Ja. Det kunne vi måske godt gøre. Eller også, så skal vi egentlig bare lade den holde her, til tænker jeg. Skal jeg lige op i den her. Sådan der. Vi får lige startet den her. Og op med armen engang. Vi tager den lige helt op, så er vi sikre på, at, at vi ikke rammer noget sådan på vejen der. Så. Ja, de der buske, de må altså lade liv, tænker jeg lidt. Det bliver den nødt til. Vi parkerer lige den her engang. Wow. Sådan der. Og jeg ved ikke, om kan vi ikke den der... Altså godt, vi kan få den der bukseret lidt ind af, kan vi ikke det? Vi kan i hvert fald lige starte med den og kravle op i den, og så prøver vi lige at få den bukseret ind en gang. Sådan der. Og jeg må hellere lige kigge ud. Jeg skal lige være sikker på, at jeg får trykket på det rigtige her. Sådan der. Og ja, jeg kommer nok lige til at trække den op, for så kan jeg ikke... Jeg er bange for, at den måske vil få knæk ude i det der krogværk der. Det duer altså ikke. Det duer ikke. Nu kan vi lige se her. Ikke vi kan få den her skudt ned en gang hertil. Vi prøver lige den gang. Så. Det kan godt lige holde hertil, tror jeg, så det kan. Ej. Det er godt, der ikke er nogen tårn i det her, fordi så var jeg da død. Nå, skulle vi ikke se, om vi kan... Kan vi ikke komme op og ned her? Fordi der er ikke lige så stejl her, som der er over på den anden side. Jamen, det prøver vi lige. Ja, det er jo bare at prøve at få kørt derud af og få hentet noget af det her op her. Og der skal man da nok lige køres et par gange, kunne jeg forestille mig. Hov så. Ja, det kan jeg godt se her. Kan den trække det op? Nå, det kan den godt. Det kan den godt. Så vi får lige læse noget af alt det her op i herovre. Kan vi ikke fylde op herom fra os? Det kan vi godt. Sådan der. Nu skal jeg lige se, var der nogle træer her? Eller lige? Ja, der er lige det der. Man, vi kan jo vinde sådan rimelig hårdt på den her, kan man sige. Og ja, vi må bare give noget gas her. Og så komme i gang med at få arbejdet lidt her. Kan man sige. Og det her, det går da meget godt. Og der er ingen problemer her. Nu er det jo også entreprenøren, der lige kører, ikke?
kan vi trække den til højre der. Ja, der står altså godt nok lige et træ, men jeg tror faktisk, det går. Jeg tror lige nok, det går. Ja, ja, ja. Ingen problemer. Jeg kan godt se, der er pænt del jord hernede. Jeg ved ikke, der er nok mere end ét liste i hvert fald. Kom så, kom så. Og den kører altså meget godt, den her. Det var altså et godt køb, jeg fik lavet dengang, tror jeg. Så får vi lige fyre noget mere jord i. Ja, det er måske nemmest, vi kører den her vej og bakker rundt. Sådan der. Så er det bare hernede igen. Så, det spiller det her. Vi skal nok få det her væk, kære James. Min gode ven James, ham er jeg blevet rigtig, rigtig gode venner med. Vi snakker faktisk rigtig, rigtig tit sammen, og det er jo altså bare mega godt, kan jeg godt fortælle. Han er virkelig en flink fyr, det er helt sikkert. Ham er jeg glad for, at jeg har lært at kende. Så. Jeg kan ikke engang huske, hvor mange... Wow. Jeg kan dårligt huske, hvor meget jeg kan have i den der container her. Men altså, det er fint nok. Vi bliver ved til at fylde op, så... Vi skal jo ligesom have det hele væk herned. Og så er der ikke grund til at køre alt for mange gange. Sådan der. Og vi fortsætter bare. Men ellers så går det fint her, kan man sige jo. Ja. Og jeg har også ringet og bestilt firma til, der skal komme og bygge hus. Og jeg har absolut intet med det deroppe at gøre. De er klar alt sammen selv. Og det er jo mega dejligt. Og jeg tror faktisk allerede, at... jeg tror faktisk, de starter i morgen med at få bygget hus op. Og så må vi se, hvornår konen hun vil på ferie. Jeg kan godt fortælle jer, at hun finder hurtigt ud af noget. Det er helt sikkert. Det, altså er der ferie på spil, så kan hun nok være der. Men det skal nok gå. Det håber vi. Så er det bare et spørgsmål, hvor jeg skal tvinges hen. Så ikke fordi jeg gider, så jeg synes også, at jeg har rigeligt at lave her. Men jeg kan ikke... det kan være, at vi lige skulle prøve, og den der bus der, den må komme til at tage det der lade liv. Ej, de der dyr der. Går lige til at fylde lidt i og heroppe vores foran, tænker jeg. Kan vi ikke være hos... der er stiv som født til at arbejde her, kan man sige. Det går storartet, det her. Det gør det. Jeg synes jo, det er noget svineri, det her. Simpelthen, jeg kan slet ikke komme over folk, de skal køre og dumpe alle tingene, altså. Det er jo grotesk. Det er det, altså. Så, nu må det må også snart være fyldt op, den her, tænker jeg. Vi skal lige passe på, når vi bakker ud her. For at se, om ikke der kommer en eller anden ræsende, altså. For de gør stadigvæk med hovedet under armen herovre nogle gange. Kan vi lige have noget mere jord i den der, sådan der. Ja, det hopper og danser noget, men sådan er det. Det kan vi ikke tage til tungt her. Ah, wow. Ja. Så ved jeg faktisk ikke, om vi når ned og får hentet noget af det der riversand ned i floden i dag. Det kunne jo også godt være, at vi kunne nå det. Men altså, nu er vi nødt til at få fjernet det her ned. Og så er det jo altså bare ikke længere end det. Der har jeg lovet James, og når jeg lover James noget, eller uanset hvem jeg lover noget, så holder jeg det skam. Det er helt sikkert. Men klokken er kun lidt i 10:30, og jeg er allerede sulten. Det kan da ikke være rigtigt, altså. Nej. Nå, det må... Der er godt nok mange af de dyr derovre. Der er faktisk ret mange dyr her, i det landskab herovre, altså. Nå, nu kan den her ikke have mere her. Og det er jo egentlig fint nok, kan man sige. Så hvis nu jeg bare triller den her nedad, så låser vi den lige, når vi har fået den sat af her. For jeg skal op og have tømt det der jord af nu. Sådan der. Og jeg hopper ud, og så skal jeg lige have sat nøglen i over.
Sådan der. Og den holder jo fint. Jeg kan godt se, at der er altså lige en del jord endnu. Men jeg skal op med det der gravel til dem, jeg har lovet. Så det bliver vi nødt til. Vi hopper ind i den her, og vi får lige trukket den op. Og så kører vi... jeg kommer lige til at sætte den over nu. Nej, det gør der ikke. Så kan vi godt begynde at køre. Sådan der. Der er lige blink ud. Men det her jord her, det kan vi jo egentlig godt... eller det kan vi jo lige så godt køre hjem og... hvad hedder det? Fyld i det. Ja, der ligger jo et hul. Eller skal vi... Nej, ved du hvad? Det kører vi... der er jo et hul mere. Det er sådan noget ovalt-agtigt hul. Noget, der er. Altså hjemme på vores... kommende firmagrund der, er jo stadigvæk det der hul op i den anden ende, som jeg egentlig sagde, vi skulle vente med, men nu er der jo noget jord her, og så kan vi jo egentlig lige så godt køre op med det op til, tænker jeg lidt. Det ville da være dumt andet i hvert fald. Og der er jo heldigvis ikke så langt op. Og jeg er så spændt på, hvad der sker hernede. Og den står stadig, den bil der, det er egentlig utroligt altså. Der var der kommet nogle fagbiler, eller et eller andet, noget... Ja, jeg ved ikke. Jeg skal nok også bare lade være med at blande mig i det, tror jeg. Det er nok bare det bedste. Men det jeg er født nysgerrig, kan jeg godt sige. Nå, vi kan vel tage den ned her, kan vi? Ej, der er godt nok stejl ned her. Øj, her kan den komme fri. Ja, det kunne den altså godt. Hvis vi nu lige kører rundt den vej her. Øj, den der bulldozer, den skulle jeg have været nede med til forhandleren. Det er jeg jo fuldstændig glemt. For jeg har jo egentlig en aftale med ham jo. Så hvorfor glemmer jeg også nogle ting nogle gange? Ja, det kan jeg ikke, han har da ikke ringet og sagt, at det er mega vigtigt i hvert fald. Nå, hvis nu vi lige får kørt lidt frem her, og så kan vi jo prøve at få bakket til der. Se om vi kan få smidt noget af det her ned i her. Så håber vi, at vi kan ramme det hul dernede. Nu må vi jo køre der på det. Sådan der. Måske vi skal lige længere tilbage. Bare lige få læsset alt det her jord af herop. Så kan vi altid få det skravet ud på et tidspunkt her. Tænker jeg. Tænker jeg i hvert fald. Sådan der. Så kan vi godt trille det ud af igen. Og jeg tror faktisk, at... jeg tror ikke, vi skal køre op og ned derovre. Det bliver noget skidt, det der, tror jeg. Kan man... vi tager den ud herop. Så vi, det herop, det kender vi. Så kan vi lige så godt gøre det i hvert fald. Og der kommer ikke nogen... Det gør der heller ikke dernede, forhåbentlig ikke. Så kan vi godt trille. Sådan der, og vi tager den lige til venstre igen. Fordi det er jo den her vej, vi skal. Så er det bare ned og få gravet en tur mere. Og skulle jeg køre på... Mammas dinner derovre i dag, eller hvad skal jeg? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke fået madpakke med. Det er værre skidt, jeg er. Mega sulten. Det kunne altså være fedt, hvis der var en pølse. Den der pølsevogn, der var til... Der var hernede ved det der messe, der nåede hos forhandleren den dag der. Ej, det smagte altså godt, kan jeg godt fortælle jer. Jeg ved ikke, om han har stand nogen steder eller noget som helst. Nå, vi kan godt køre, der kommer ikke nogen. Sådan der. Og ja. Jeg ved ikke helt, om han har stand nogen steder, men det kunne være fedt, hvis han havde. Så problemet var, at jeg ville nok køre det over til spisetid, jo. kan vi egentlig ikke vende på den side heromme, så vi fri for at skal... hvad er det derude? Græs eller hvad? Jeg ved faktisk ikke, om jeg må vende derude. Ved du hvad? Vent nu. Der kommer ikke nogen dernede. Der er jo en vej der, det kunne vi jo godt... Vej. Det er måske mere en sti. Kan vi så ikke... jeg kan ikke... Nej, nu kommer der en bil der.
Sådan der. Nu kommer der ikke nogen, så kigger vi, skynder vi os kigge ud her. Kom så, kom så, kom så. Der er ikke kommet nogen, det gør der heller ikke. Vi skynder os over. Og så får vi lige trukket den her igen en gang. Hvis den vil. Åh, oh, for del, mand, der fik jeg... Ej, for delen. Kan det gå, det der? Åh, oh, hey, jeg tror lige, jeg fik reddet. Nej, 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 nej. Det var jo helt forfærdeligt, det der. Hold nu fast. Hvorfor kan vi ikke... Nej, nej, nej. Sådan der. Så tror jeg, at den er der. Yes. Ah, så går vi igen her. Nu er vi holdt altså noget tættere på vejen. Ja, det går nok. Det går nok, tænker jeg. Vi skal have fyldt noget mere af det her dejlige jord i. Og skal vi lige have låst op for maskineriet her. Sådan der. Og ind i den. Sådan der, vi får den startet. Det går da, vi skal prøve at kigge lidt udefra den gang. Wow. Hvis det ikke kan lade sig give sig. Nå, vi, den er fyldt skoven. Så er det bare om at komme op og... det kunne ikke være, at vi skulle tænde det der rusebæk nu, når vi kører her, og så folk kan, ligesom kan se, hvor vi kører hen her. Ja, det kan egentlig også være, at jeg kan få fyldt i heromfra, tænker jeg lidt måske. Hvis man kan... Ja, jeg skal jo lige kunne se noget nu. Vi er jo ligesom kunne se det udefra os her. Bare lige for at gøre det lidt anderledes. Sådan her. Ja, der er jo altså ret mange træer her, synes jeg. Og det kan køre med. Må det ikke, at det går? Sådan der. Åh, den kører altså. Den kører mega, mega godt, den her bobcat. Det gør den. Skal vi lige dreje ud igennem her, og så tage noget af det her ud også. Må det ikke, at det vi kan... Åh, jeg tror... Yes, kan vi nok helst ikke skubbe for meget til den der container der. Jeg håber altså ikke, der kommer nogen. Vi må lige køre lidt forsigtigt, så vi lige kan se, hvordan der er blevet. Vi har alle vores bilister. Men vi får da i hvert fald noget af det væk her. Om når det hele i dag, det ved jeg ikke. Kan vi komme op her? Det kunne faktisk godt. Det gør altså bare godt, den gør. Så. Og vi lige drejer på tingene her. Nu skal vi lige tage den med igen her. Ja, vi skal lige passe på, når vi kører ned. Det er lidt, er lidt stejlt her. Ja, det går. Sådan der. Det er færdigt, vi bare skal holde os til den tid herovre. Så. Det skal nok gå. Men jeg vil egentlig få læset lidt færdigt her. Og så vender jeg faktisk tilbage. Når at jeg er kommet lidt længere i teksten. Så vi ses om ikke så forfærdelig lang tid. Så er vi tilbage. Og vi fik læst den her. Og vi kører ned med den også. Og nu er klokken faktisk blevet varen 12. Og ja, jeg blev lige ringet op, og de spurgte mig, når jeg kom med det der gravel, for det stod og manglede det. Og så siger jeg, jeg kommer med det lynende hul. Jeg skal bare lige ned og tømme noget jord af, og så kører jeg ned og får læst noget gravel, og så skal de altså bare have det. Og det er lov, så derfor bliver vi nødt til at gøre det, så der bliver ikke der bliver ikke nogen frokost til entreprenøren i dag. I hvert fald ikke lige nu. Nå, det er også lige meget. Nu kører vi ned med det her, og så skal vi simpelthen ned i graven bag. Fordi vi skal ned og... nej, de har også sat hegn op der rundt om bilen dernede nu. Hold da fat, mand. Ja, det kan man bare se. Men ja, sådan er det bare. Der er ikke så meget at gøre ved det. Og jeg tror ikke, vi vælger at køre ned igen der, fordi det er ligesom om, at... jeg ved ikke, om der har været en bro i gang eller et eller andet. Det kunne da i hvert fald godt... Det er trængt til at være i hvert fald. Så fortsætter vi ind her, og det er lige det her liste, den der jord af der. Ej, hvor er jeg glad for, at det her der er kommet væk her. Det er mega godt.
Vi skal... hvor skal vi... bare læse det her ved siden af her, tænker jeg lidt. Sådan der. Så kan vi passere den der. Det der er måske lige voldsomt nok. For del, mand. Nu sidder jeg jo nærmest fast her. Hvor lidt vi kan få den trukket op en gang. Kom så, kom så, kom så. Det skal. Ja, kom så, kom så. Ja, kom så, kom. Du kan godt. Kom så. Jeg ved det. Det er en Scania. Yes. Se, det her, det er hvad Scania kan jo. Det er derfor, jeg er så glad for Scania. Der ved man, hvad man har med at gøre. Sådan der. Vi skal vi se, om vi kan komme ud heroppe. Det tror jeg godt, vi kan. Vi får lige lukket lågerne bagpå. Sådan der. Og så skal vi til venstre her. Vi skal ned i Kroskov. Vi skal bare lige se, om der kommer. Nej, der ligger dinneren over. Jeg er sulten, og jeg kan ikke nå det. Nå, vi er nødt til at skal ned og have lidt sådan noget gramme. Og jeg tror egentlig, vi tager den store. Vi tager den store i dag, fordi det ikke ligger... Så skal jeg bytte op på containeren igen og alt muligt. Nu håber jeg, at den der bobcat der, den kan få lov at blive stående lidt i fred. Jeg har selvfølgelig låst den af det hele, så... Vi er jo altså ikke færdige dernede. Der er jo altså jord endnu. Jeg tror faktisk, der er to lige endnu. Måske tre. Jeg ved det faktisk ikke. Men det må vi se på. Men lad os sige, at vi mødes nede i Kroskraven. Så er vi ved at være. Vi får lige kørt den her indgang. Og stoppet den. Og så er det ud af den her. Vi skal have den der. Og så får vi lige sådan noget gravel op i den. Jeg ved ikke, om de vil have... jeg tror godt, de vil have to hele læst. Det lød det til. Så lad os da endelig komme over og få læsset noget i, og få solgt noget gravel til dem deroppe. Det kan vi jo lige så godt. Mega fedt. Nå, bunden holder jeg nemmest her. Se, hvis nu vi holder på den her side her, må ikke, at, så kan vi køre derfra og tage, tror jeg. Så hvis vi lige stopper deromkring. Den kan jeg få lov at stå knurre imens. Wow, der stod den i en gummiged. Så kan vi godt tage herfra, tror jeg. Sådan der. Og vi kan lige bare køre tag herfra. Det må være fint nok. Sådan der. Og så må vi se, hvornår vi lige får tid til at vaske den her. Det er nok ikke lige nu, men nu får vi lige fyldt den op i hvert fald. Den der trailer der, og der kan jo være en del i, tænker jeg. Så vi skal lige have kørt nogle gange her. Ja, det skal nok det skal nok gå. Jeg har jo prøvet at køre med den her rimelig meget, kan man sige. Så det... Ja, jeg har faktisk prøvet at køre med ret mange maskiner. Og det er noget af det, jeg rigtig godt kan lide. Det er jo også derfor, at... jeg har styr på alt det her, jeg laver. Det synes jeg da i hvert fald. Nå, vi skal... vi er bare derude af her, kan man sige. Kontoen siger 4.200.000... Ej, det gør den ikke. Det var 4.002.752 kroner. Og der ryger nok snart 3,5 millioner for den konto der, fordi at... jeg skal hjem... og have overført nogle penge til det firma, der skal bygge hus. Men sådan er det. Tingene, det koster penge jo. Og så må vi jo få gjort det. Herovre, der ser man gerne, at man lige betaler først, inden at... kunne der ikke være mere den der? Har vi fået den fyldt op? Nej, det havde vi ikke. Sådan der. Men herovre, der ser man gerne, at man betaler, inden at der sker noget med noget som helst. Altså... Den var ikke gået derhjemme i lille Danmark, den der. Der havde man ikke betalt huset før, det stod færdigt. Men jeg vælger at stole på et folkene og sige, at det er det. Så det håber vi på. Nu er den der fyldt, og vi kan egentlig lige køre herover, så kan vi lige komme lidt mere i skoven her. Fordi jeg tror faktisk, vi kommer ned til at hente lidt mere i hvert fald. Så vi kan egentlig bare gøre den klar til at holde. Lige der omkring. Vi stopper den imens, hopper ud, og så er der også kommet afsted. Sådan der. Det er bare at træde på gassen, sætte den i gear, så vi kan komme fremad. For vi har ikke tid til at holde stille.
Ikke det, der ligner i hvert fald. Der skal ske noget her, og vi skal tjene nogle penge. Men nu skal vi op med noget gravel, og ja, vi skal faktisk op med to læs. Så sådan er det bare. Men vi ses, når vi er nået deroppe af. Ja, så er vi ved at være her. Og kunne man ikke køre rundt den vej her? Var det ikke det, vi gjorde sidst, tror jeg? Det var noget i den stil i hvert fald. Tænker jeg. Sådan der. Og så prøver vi lige at se, om vi kan få bakket tilbage her. Se om ikke det giver sig. Sådan, okay, kan man se, hvor har vi træneren henne, den har vi der. Og vi skal lige dreje lidt sådan der. Vi får trykket på knappen, så den lige kan få læsset af der. Og så ser vi lige, hvad der sker på vores dejlige konto, hvad sådan lidt læs her det giver. Det giver forhåbentlig godt. Det skulle det gerne gøre i hvert fald, så det er da... Det er der nok ikke så meget i. Ej, jeg kan godt se, det tæller lidt på kontoen. Men vi skal op med lidt mere. 208.065 kroner. Mega nice. Vi er trillet ud af. Ej, nu skal vi lige være sikre på, at den er kommet helt ned, inden jeg begynder at køre herover. For det kan ikke nytte noget, at jeg lige pludselig rammer det ene eller andet. Sådan der. Der kunne vi høre den. Der kunne vi simpelthen høre den. Nu skal vi også holde tilbage her. Det går ikke lige drøn ud foran ham der. Jeg tror ikke, at han sætter så meget pris på, at jeg kører ud. Og han så lige kører op i mig jo. Men turen går tilbage til Gruskongen. Og får læsset et læs gravel mere. Ja, det er jo skønt alt sammen. Det er sommer, eller ikke, det er ikke sommer, men sommeren er på vej, kan jeg se. Vi har den 21. marts, og det er virkelig skønt vejr, det må jeg sige. Det er helt sikkert. Og det er jo bare en ganske almindelig arbejdsdag, kan man sige her. Så det skal nok gå alle sammen. Ej, nu glæder min fod også gerne. Hvad skal ham der? Nå, han skulle ikke nu. Men jeg kan godt se, at jeg når nok ikke rigtig ned og få fjernet noget af det der... Hvad hedder det? Af det der rivesand nede fra floden af. Men det er der ikke noget at gøre med. Det er også noget, jeg kun tager, når jeg har tid til det nemlig. Det er ikke noget, der... Jeg har sagt til James, alt det, der skal fjernes, det er jo et kæmpe, kæmpe stykke sted, der skal fjernes. Ej, nu så jeg ikke noget. Jo, det var god nok. Jeg har jo sagt til ham, at det bliver kun, når jeg har tiderne til det i hvert fald. Og det var helt fint, sagde han. Der var ingen problemer der. Og jeg ved også, at han faktisk er ved at undersøge det her haløjse, der er med det her, hvad skal man kalde det? Jeg tror, vi kører udenom her. Vi tager den rundt om her. Det der dumpning, der har været af det der affald af jord og skidt og møg, der er blevet kastet rundt omkring. Det er James faktisk ved at undersøge. Lidt nærmere ved jeg. Og om han finder ud af noget, det er egentlig, det bliver spændende at vide. Eller høre, kan man sige. Vi får lige fyret over i den her år igen. Sådan der. Og vi får den løftet. Og så er det bare lige for at lave lidt mere og op med til dem. Så det var dejligt. Det giver også det lidt penge på kontoen. Så det var egentlig dejligt, at de ringede og spurgte om... jeg ikke kunne komme op med noget af det her til. Det synes jeg. Og vi har altså rigtig meget af det her gravel endnu. Det har vi. Men jeg skal også lade noget mere sand på et tidspunkt. Og ja. Der er rigtig mange ting, jeg gerne vil. Men til at starte med, så bliver vi nok nødt til bare at få lavet en masse af det her gravel. Og sand. Og så ellers få solgt godt og grundigt i det, så vi kan få tjent nogle penge. Fordi, det bliver vi jo nødt til. Det er den eneste udvej, der er. Simpelthen. Sådan der. Og næste start, vi er ved at være der, tænker jeg lidt. Det håber jeg i hvert fald. Vi har jo altså også 7.500 liter i den her skovlæg.
Wow. Sådan der. Skal du vist lige have en mere? Ja, jeg tror ikke, der kan være en helt skov med. Men det svinder lidt ind i vores gravel her, eller ærtesten. Men der ligger meget nu. Der ligger rigtig meget, og vi har rigtig mange af de der store sten, vi kan få knust. Så er den færdig her. Vi sænker den her ned og slukker den, og så der får vi ud den her. Ja, der ligger lidt klatter hist til pist, men sådan er det. Så får vi drønet afsted med endnu et læs af det her, og det er jo dejligt. Jeg ved ikke, om jeg skulle køre ned og hente den der dumper på den der lille firmatrailer, vi har. Nej, ved du hvad, kan den ikke godt stå lige ned til i morgen? Så vil jeg tage det sats, det tror jeg godt, vi tager. Altså, nu har jeg jo forsikring på mine ting, hvis der skulle ske noget jo. For jeg har min let, det kan jeg lige se, der kommer ikke nogen der, heller ikke der, så kan vi godt trille. Fordi jeg har jo lidt min tvivl på, hvordan og hvorledes med ting herovre, når der nu er nogen, der kører og dumper alt muligt affald af, om der også er banditter og sådan noget. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er altid omgivet af banditter. Eller nogen, der prøver på at øle det for andre i hvert fald. Og det er altså træls, men sådan er det bare. Vi kan ikke lave om på verden, selvom vi gerne vil. Nå, jeg kan godt fortælle jer en ting. Jeg er simpelthen så hundesulten, så når jeg har været nede og får læst det her, så skal jeg lige over på dinneren en gang. Det bliver jeg simpelthen nødt til. Jeg kan ikke vinde med at få mad til i aften til konen, hun har fået lavet mad. Jo, det er jo helt forfærdeligt. Nej, nej, nej. Eller også så skal jeg bare køre på tanken og så lige købe nogle franske. Det kunne jeg selvfølgelig også gøre. Det går lige lidt hurtigere med de franske, end det gør med det der dinner. Der skal de jo lige stå og lave maden. Det smager altså også godt, det de har derinde. Det er helt sikkert. Men jeg kan ikke bestemme mig for, hvad jeg vil have. Altså, det er jo... Vi skal ind med det her. Det er vigtigt. Og kontoen skulle gerne stige lidt igen, håber jeg. Forhåbentlig. Nå, rundt her. Og så skal vi lige have bakket til herovre engang. Sådan der. Og vi får lige rettet træneren op der. Så er det bare tilbage med den. Så godt som overhovedet muligt. Wow, vi kan lige se den herovre i spejlet. Sådan der. Så får vi lige fyret af. Og vi kan lige dakke ud lige en gang her. Og se, at det spiller alt sammen. Vi skal også ligesom holde øje med vores ting her jo. Det er jo vigtigt. Så jo, det kører med fint det her. Og det er ikke, om det står stille med det her, eller hvad der sker. Det er nok, fordi jeg ikke, de ikke har noget gravel måske. Men ja, sådan er det. Nå, den er færdig. Vi sætter i fremadgående. Og så er det vist lige ved at være tid til en lille pølse. Jeg skal lige være sikker på, at den er nede, den her. Den er næsten nede. Og der er stille med heller ikke meget plads, der er lavet her til, at man kan komme ind og ud. Så er der frit. Vi kan køre. Så tror jeg, at det er tanktid. Nøj! Jeg glæder mig. For min mave er bare ved at eksplodere, kan jeg godt fortælle jer. Hvis nu jeg... Ved du hvad, jeg gider ikke køre det ind i holdet. Vi holder her, så holder vi lidt op på vejen her. Det sker der nok ikke noget. Eller fortog hedder det. Hvis ikke de kommer forbi, så er der ikke noget at gøre med det. Vi skynder os lige. Og løber ind og får hentet noget. Og spise. Så er vi tilbage. Lige om et øjeblik. Nej, det var godt. Altså, jeg nåede jo nærmest at spise den første, inden jeg kom ud af forretningen jo. Men fire franske blev det lige til. Det vil sige, jeg har de tre i hånden, og dem tager vi på vej. Hvorfor står de derude på vejen? Gå væk med jer! Gå væk! Ej, altså. Nå, vi skal ud, og der kommer ikke nogen, kan jeg se. Så det er dejligt.
lige giver dem lige hornet, sådan, så det ikke kommer faren ud her. Nå! Nu er det om at komme lidt i grusgraven, og jeg tykker lidt på dem her, mens de spærer. Øj, de er gode, de er mega, mega gode. Men entreprenøren er ved at være slut for denne gang, og han vender selvfølgelig tilbage. Og det gør han meget snart. Men, håber I nyt afsnittet. Vi ses om ikke så lang tid igen. Hej hej!